Det væltede i stormen, det der, den sidste storm. Ja, det flækkede kun lidt, så gik jeg ud og hjalp det med et tov. Det er et guldregntræ. Og det guldregn, det er jo giftigt. Ja. Så jeg ved bare... Ja. Og jeg har fået lov til at fælde det helt nu. Ja. Det er meget godt så. Ja. Du har fået så meget lignende end i farverne. Ja. Men det kan man godt se, at jeg fandt sådan en lille, ikke? Den står med kæmpe katter. Ja. Sådan en lille lort. Jeg er allerede blevet modig. Ja, man tænker lige i starten, hvad er det for en tudeprins, ikke? Jo, men det er deres tegn på at vise underdanighed. Jeg har også smidt alle tænderne ned. Har han fået de voksne? Ja. Balto! Nå, jeg vil bare. De sidste hjernetænder smed i går. Ja. Jamen, kassen elsker også det der med, at de jagter ham. Ja. Se, jeg bliver snart rundt over det der. Man kan ikke nå det derinde. Så er den snart fin tid til at leve bal. Ja. Men der er det ikke så meget med at løbe rundt, der skal det bare slås hele tiden.